En alpefest for fuld musik. 15. etape her, lige op i skyerne fra start. 183 km fra Embrun til Prato Nevoso. De sidste 125 km etappen er på italiensk asfalt, og det er op over stigningen Col Alliel uden for kategori i 2744 meters højde. Ned igen ind i Piemonte i Italien. En stigning mere. Kategori 3, Colle del Morte. Og så en positionskamp måske, og stigende nervøsitet i hvert fald blandt favoritterne helt sikkert hen til Prato Nevoso. En stigning, der aldrig tidligere har været kørt i Tour de France. En stigning i kategori 1 op i 1440 meters højde. Kørt to gange tidligere i Giro d'Italia. Yngste bror i slægtdynastiet, og nu sidder Evans i tredje position. Fugt er færdig for nu. Kunego er distanceret, siger Radio Tour. Ja. Så det skulle altså heller ikke være i dag i hans eget hjemland. Se lige den unge mand her. Kører på cykel, det er imponerende. Menchov ser godt ud. Schleck. Fante Velde. Og Schleck. Kohl. Valverde. Popovic er væk. Og det vil sige, så er Evans alene nu. Hvad skete der så? Og så bliver der hul. Evans vil ikke. Andy kører. Og Sastre angriber Evans. Så er angrebene i gang. Carlos Sastre har slået hullet til Cadel Evans. Det har han altså, og det var langt ude. Det er sådan en, Carlos kan køre. Så er det Menchov, der skal køre det op. Det er det, han er god til, Carlos. Det er det, han er allerbedst til. Det skal være sådan nogen der, langt ude. Gør stærkt, Carlos. Han kører rigtig stærkt. Alverde stadig med, og Fanta Belte er stadig med os. Ja, det er han. Og så stoppede Sastre. Første angreb annulleret. Men der bliver stukket kniv i ryggen på Evans. Og det vil der gøre resten af vejen op, tror jeg. Og lad os så se. Andy Schleck her. Sastre igen. Nyt angreb, og igen er det Menchov, der skal lukke. Menchov er ovenpå. Evans en lille smule mindre. Og hvad laver Menchov nu? Nu kører han. Denis Menchov angriber kontra. Og så kom Sastre altså fra offensiven til defensiven på et øjeblik. Evans er også med op. Valverde med Fränk Schleck på hjul. Og så er de fem mand. Fränk sidder rigtig godt. Han sidder kun og venter på det rigtige moment. Han tager den trøje i dag. Ja, du har tit ramt rigtigt med de der spotter om. Jeg håber, det sker igen i dag. Jeg tror det. Jeg tror kun, han sidder og venter på det rigtige moment for at tage det sekund. Kom Fante Velde og Kreuziger med op. 8 mand. Valverde, Fränk Schleck, Bernhard Kohl, Cadel Evans, Denis Menchov, Christian Fante Velde, Carlos Sastre. Det var da godt, de fik knækket den Valverde der den anden dag, hva'? For han er altså tilbage. Ja. Sanchez. Og så regner det op. De Schleck går efter Menchov. Oj, han styrer der, Menchov! Styrt! Og så er kæden røget af. Ej, nej. Hvordan kan det ske? Ja, det er simpelthen så glat. Den smutter simpelthen under ham. Wow, for drama her. Det er en sekund, der er han i angreb. Det næste skal han forsvare. Puh, her er det der. Det var godt, at han ikke lå ind midt i en gruppe der og væltede dem alle sammen.
trods alt da. Hoha, der er altså ikke langt fra himlen til helvede. Og så er det Andy igen i front. Ja, de er ligesom, det er som om det er lidt, at de venter på ham, ikke? Men ja, han kommer tilbage nu, Menchov. Ja. De venter lidt på ham, men du ved, at man ikke angriber direkte. Ja, så er han op igen. Nå, det er sådan set et halvdumt at vente på ham, hvis han gør det. De skal passe på, for det er simpelthen så spejlglat. Han til Andy. Krøjtikker på hjul. Han er altså kørt sig tilbage i løbet, Krøjtikker. Superkørende. Men Evans, han har simpelthen sat en usynlig krog i Frank Schlecks cykel. Evans skal heller ikke sidde med. Er det problemer, det her for den gule trøje? Kan det Evans i problemer? Jeg skal lige op og lukke hullet der. Den skal han fortsætte på, den der Menchov. Uha. Ja, men de får jo selvfølgelig at vide, at Evans havde problemer her. Ja. Og det må motivere dem til mere. Momentet for Frank Schlecker nu. Ja. Og han er gået i front. Han har heller ikke overskud. Så er det Cole. Cole, der kører. Angreb fra Bernhard Cole. 46 sekunder efter i klassementet. Menchov svarer igen. Slækker mærket. Og Evans. Uha. Nummer 1 og 2 sidder her. Og har mistet kontakten til de forreste. Og Sastre sidder der også. Nej, han sidder foran. Det var Andy. Så er der hul igen. Og hvad gør Frank Schleck nu? Ja, der er altså ingen anden, der kan gøre forskellen. Men der er modvind her, tror jeg. Når de drejer rundt, er der medvind. Umiddelbart er de helt store. Der er det Menchov, der ser ud til at være stærkest. Så kommer Andy tilbage. Ja, det er en lille cool. Ah, acceleration. For Andy. 3 kilometer. Og fik han hul, Andy. Go. Så er Frank Schleck med. Og Evans på ham med det samme. Hvor er det der ene sekund, han mangler? Han leder og leder og leder. Angreb Sastre. Igen er det Menchov, der svarer igen. Menchov, der reagerer først. Evans er ikke med. Evans og Cole. Og så siger de, Carlos Sastre ikke kan angribe. Han gjorde det i Spanien rundt sidste år. Igen og igen og igen og blev nummer 2. Kører Valverde. Så let som ingenting udenom Evans. Frank Schleck kører. Han kan ikke lide alle de her accelerationer, Cadel Evans. Jamen, han kører kun efter Frank Schleck lige nu, synes jeg. Der er åben krig. Pates og Gerrans og Martinez om etappesejren. Det ser ud som om Gerrans har flest kræfter. Det bliver australsk etappesejr. Det gør det. Den lille fyr i Australien, Simon Gerrans, sikrer Crédit Agricole deres anden etappesejr i det her løb. Stor, stor sejr til Simon Gerrans. Den største i hans karriere. Foran Egoy Martinez og Danny Pates. Kæmpe dag for den her mand.
som har sejre i australske etapeløb som sin største sejr. Det er en lidt slået mand, det der. Han er sårbar. Ja. Og det var altså det ene cykelløb. Bare kør Kohl igen. Sastre med. Han har overskud, den lille Carlos. Ja. Åh, oh, Menchov ryger nu. Kom de virkelig af med den russer her? Ja. Menchov, det gjorde de. Det er store, store, store tegn, det her. Både Evans og Menchov er til at ryste. Og se et hul, de har slået. Han tager trøjen, den lille menneske der. Åh, gudskelov, at de fik Valverde spildt på Tourmalet. Det har de stor glæde af i dag. Kohl jagter et hvert sekund. Et hvert sekund, han kan finde. Så skal vi lige se, at Fränk Schleck ikke tager et sekund fra Evans til sidst. Ja, ja. Skal vi skrive hans tid ind, når han kommer over stregen? Så er Valverde nødt til at slippe. Og så skal vi til at have sekundviserne i gang, når de her kommer op. Altså, femtepladsen. Duel mellem Kohl og Sastre. Og vi får en melding om, at Fränk Schleck er i vanskeligheder nede bagved. Men det interessante, det bliver at tage tiden, når Kohl krydser stregen. Der. 1-0-3. Kommer Valverde. God etape af Sastre. Gode tegn for Sastre. Den konklusion kan vi allerede skrive. Jo. Han tager trøjen frem. Der Menchov. Var Evans i problemer. Vi fik en melding om, at Schleck var i problemer. Det er han ikke. Han er her, Fränk Schleck. Han kan komme i gult. Men så skal han altså snart i mål. Det kommer han der. Det gør han. Han må være i gult, Fränk Schleck. Ja, han er i gult. Jeg var ved at være bekymret for Bernhard Kohl, men der er lidt luft på en 5-6 sekunder, så vidt jeg lige kan helt uofficielt regne ud. Så lykkes det. Det som de havde håbet på, men vel næppe rigtig troet. Fränk Schleck i den gule førertrøje. Simon Gerrans etapevinder. Super etape af Carlos Sastre, der tager tid på sine nærmeste konkurrenter. Det er konklusionerne, det er hovedoverskrifterne for denne her 15. etape. Sikke en dag. Sikke en masse ballade, der blev lavet i det klassement. Og Borg, hvor vigtigt er det for jer? Ah, det er vigtigt. Det er godt til holdet, fordi vi har arbejdet hårdt for det. Og virkelig kæmpet hårdt. Så det er godt, selvom det ikke ændrer noget som helst i vores kørsel fremover, at vi har den gule trøje, men det er godt til gutterne her, som har arbejdet hårdt og giver dem moral og motivation til de næste dage. Det betyder meget. Vel også en dag, hvor jeres taktik lykkedes, som den skulle? Ja, absolut. Altså, vi forsøgte virkelig at sætte pres på herop til den sidste stigning. Vi vidste godt, at det ikke bare var lige, fordi at den var ikke så svær, og plus at vi ville godt have haft lige et par stigninger mere. Men det har vi så om et par dage, og ser vi frem til. Frank, first of all, congratulations. Tell me, how is it to be wearing the most important jersey in the cycling world? Feels good. I'm really happy about it. That's just amazing. Especially, I missed it after the work my team have done in Hotakam. I missed it for 1 second. I said, boys, I'm really sorry that I couldn't bring it back to the hotel. Well, tonight, I guess, finally I can bring it to the boys, and this one deserves to CSC Saxo Bank. And when did you feel you could take the second from Cadel? What did you see in the last kilometers? Well, of course, we've seen the strongest guys, the strongest rider was Andy today. I mean, the power and the horsepower he put on the pedals, so it was just amazing, and everybody was just in the red zone. He put everybody in, and that
So finally we could attack. And I mean, I knew that if I attack, Cadel was just going to be in my wheel. So I had to do it on the last kilometer. And that was the perfect thing for Carlos. I mean, both together, we are really strong. We saw today, you know, and that is important. I'm happy because our team is really motivated, is working really hard for give us the best that they can. And just I'm really happy with my team. That is the most important for us and for me. What does it mean for the team that you have that yellow jersey now? It's something really nice, you know. It's something like the team was working hard the last days, and just having the yellow jersey is something really important. Very happy with the team. Hey, boys. Yeah. Good job. Hey. But. But Andy, what's your reaction to your brothers in yellow? I knew it was 1 second. I told him to attack in the last kilometers, but unfortunately he couldn't. But then he waited for the last sprint, and he gained some seconds on Evans. But it was one is enough to keep the jersey today, and I'm super super happy. I mean, we showed today. Like Fabian, he was the motorbike on the flat, and then Jens took over. So we had it was just the whole team was fantastic, and then in the end we were still three up there to play the game. It was just it was a little bit sad that there were some guys out there, otherwise we could have really win the stage. Bissen og med 7 sekunder til Bernhard Kohl, som altså også på en podieplads lige nu, og så manden der har kørt i den gule trøje et par dage, Evans er altså strøget ned på tredjepladsen, men der er virkelig sket noget i dag.